og velkommen til den her video med Markus og Kasper. Kasper er desværre blevet syg i dag, så så er han ikke med i dag. I dag skal vi så høre noget om min Pokémon-kort. Altså EX og MEX, de gode kort. Hvad er det? Kasper, hvad laver du her? Jeg ved ikke ret. Nå. Jeg skal se. Nå, så får vi. Så er der så med til at vise kortet i dag. Så vi åbner lige mappen. Og så tager vi de alle kort ned, en for en. Vi pauser lige videoen, ellers så bliver det meget kedeligt, okay? Så er vi tilbage. Vi starter med et element ad gangen, og vi starter med drageelement nu. Hvor han har... Lad os sige drageelement, det var noget bedst kort fra. Sagt til dem. Så. Vi kan starte med... Skal vi bare starte på den dårlige ende? Jo. Det er Latias. Latias i EX. Som I kan se. Latias i EX. Ja. Ja. Og hvis I spørger, hvor vi er henne, så hjemme hos Markus hos mig i dag. Ja. I har ikke set min værk. Hjemme hos min mor. De får spise skidt. Ja. Så er det vel... Det er et rimelig sjældent kort, men ikke så godt. Bare det er lidt meget. Og det er Nøjvaren i Drake. Ret vildt kort. Ja. Så må det vel være... Black Kyurem og Kyurem. De er også rimelig gode, og de er modsætninger selvfølgelig, men de er så er det stærke. Noget... Han har ikke. Jo, det har vi sgu da. Eller hvad? Vi ved ikke helt, om vi har vist Rayquaza i fuldere. EX er skadet 30 gange. Ja, 60. Ja, så. Og så er vi nået til den her. Triton Premier. EX. Verdens bedste EX. Ja, det er helt ret. 105 i skade med 110 i liv. Det er selv, så. Ja. Den er ret god. En godt kort. Jeg er blevet meget lav i dag. Jeg er blevet sådan en lavhedsspiller. Nej, det har du ikke. Du sidder bare på knæ. Så er det så... Latias. Mega Latias. Ja, Mega Latias. Ja, det er skadet 140, hvis man er i tvivl, så er det ikke skadet. Og så er det så to sidste. Ja. Black Kyurem, som vi måske har set. Mega Charizard EX. Nå, nej, det er sgu ikke Black Kyurem. For helvede. Holy shit, du er sødt. Så er det. Ja, jeg kan ikke se han ikke. Mega Rayquaza EX. Så før 300. Det var så farligt. Vi hopper videre til ild-elementet. Og det kommer vi til ild. Ja, okay. Ild. Hej. Hej, så er vi tilbage med ild-elementet. Og det vil vi lige sige faktisk forresten, at det er Markus, der siger ja. Det er ikke min. Ikke nær så meget som ham i hvert fald, men der er mange kort at vise frem. Så vi starter det første, som er ikke et EX-kort, men Reshiram Full Art, som ser ret så nice ud. Derfor beholder han lige sin mappe. Den er lidt svært for fat i, siden man ikke kan få mere pakker med. Og så er der næste kort af Stealthfox EX, som en starter uden fuld udvikling, kan man sige, og ja, har de ikke så god skade, men det næste er Reshiram EX, som er ret god. Hvordan kom du egentlig hen så hurtigt? Hvor hurtigt jeg kom ned? Jamen det var fordi, at jeg jo lige... Du bor i Hjemme, og jeg bor i Fanta. Ja. Jamen du sagde jo, hvad tid du siger, hvis du kan ret til. Og så tænkte jeg jo bare, nå, du kan nok til at sige det. Så skal jeg bare sidde lidt før og overraske.
Jeg håber, jeg kommer med forbi. Den her. Så det er Charizard EX er egentlig lidt gamle version måske. Og igen en Charizard EX, men som er full art. Den nyeste EX full art Charizard, man kan få, så det er nice. Det er fordi at Pokémon-kort eller Pokémon har 20 års jubilæum, eller jubilæum hedder det, som er ret nice, synes jeg. Og så kommer der nogle fede pakker ud af stof, men så også mega blæs igen. Nice. Og den har jeg også, men jeg har også den der lille, jeg kan ikke gå i vise det frem, men den lille til den mega blæs igen. Den her store spillemappe, den har Marvel også, men det er bare Swainpot. Jeg har nok set måske i Toys R Us. Eller BR, eller det weekendsteder, den koster en del penge at få. Det koster sådan lidt under. Vi fandt den på tilbud. 450. Det var på tilbud, men det koster så lidt mere i normalt. Ja, jeg købte den for 450. Ja, det kører jeg også. Jeg købte den faktisk, jeg var hjemme på skolen en dag, fordi jeg var syg. Det var min fødselsdag. Koster det ikke 700 kroner normalt eller sådan noget? Det mener jeg, men ja, det er fordi, jeg tror det er fordi det er 20 års jubilæum, de holder det der. Men ja, vi skal videre. Vi ses lige om et lille skub. Sådan, nu fik jeg også en stol, og vi er nået til vandelementet, hvor vi gerne vil vise en skub frem. Der har han det er hans anden bedste, eller det er det, han har anden flest kort fra, som han har. Jeg har flest kort på det her element. Nej, de er sådan Du har 4 betaling. Du har glemt til kun. Og de kunne. Om på bagsiden. Hvorfor den da? Ved I hvad? Jeg tror lige, jeg gør det, mens Magnus har lige viser den frem. Ja. Lige venter bare. Så gør vi lige at tune først, fordi det er mest EX. På din plads med. Det er min navn. Og så er der. Det er på siden. Så bliver næste kort sådan nok er. Det taber jeg kort med det kort. Nej, det var ikke rigtig cool. Det var Seismitoad EX. Det var lige par skyld. Det var en Seismitoad. En sød toast. En sød toast. En sød toast i EX. En sød toast i EX, okay. Altså, det er den søde toast i EX. Sød toast i EX. Ja, okay. Nej, tror jeg ikke. Kyogre EX. Kyogre. EX. Og vi skal nok til Blastoise EX. Det er en standard kort. Og Kyurem EX. Og nu er vi det med til ja. Og så kan vi jo lige så godt sige, at Gyarados EX også er shiny. Og så er der også fuck. Nu skal der en ny Aurora i EX. Aurora i EX. Som er ret cool. Den gør 160 og 180 liv, så mega Swainpot EX. Rimelig nice. Den købte han jo i den der boks der, som sagt har det sammen med Swainpot EX. Og så kommer vi nu til det mest sjældne kort, han nok har. Altså sjældent at få fat i. Som er Kyogre. Nej, Primal Kyogre EX. Men. Legendary Primal Kyogre EX. Golden. Legendary. Er I klar over, hvor sjældent det er? Og den er full art. Det er faktisk det mest sjældne vandkort, man kan få. Så med det sagt, tror jeg bare, vi kan ud til min næste element. Og hvad laver du? Vi vil bare lige sige, vi viser ikke mere på denne video. Vi kommer på part 2 på et tidspunkt, men det bliver ikke lige nu. Så
Så er vi ret trætte, og det er... Det er ikke en skid aften, din sjov. Vi kan bare lave en ny video. Og tænke på, at vi deler den op i parts. Den er ekstremt lang, men vi så skal sidde og redigere og få noget på den længere, og jeg tror ikke, jeg tager imod det til ting. Så langt vi kun om bogen på. Så jeg tror lige, vi deler op. For jeres skyld. Nej, det gør jeg ikke. Om noget tid, jeg har bestilt den for nogle måneder siden, inde på en hjemmeside, som vi desværre ikke kan reklamere på endnu. Vi gør det, når vi får cirka 500 subs, så håber vi kan lukke op på et tidspunkt. Det kunne være rart. Og så reklamerer vi for dem, fordi ellers så får vi ikke noget for det. Men jeg tænker, vi behøver ikke penge fra dem, den faktisk heller have kunderkort derfra, så de kunne reklamere nogle produkter til os, vi kunne unboxe og vise jer. Det kunne være sjovt at prøve. Men lad os sige, jeg får nok på et nyt webcam på et tidspunkt. Altså, det jeg har nu, det er bare på min computer, så det er ret skræt. Jeg prøver at jeg kan få et nyt. Men, må jeg lige sige, hvad jeg har bestemt? Ja, må. Det er ligesom den cherry side, vi viste igen. For et, der har jeg så købt min fars penge. Bestilt Pikachu i full art EX. Boksen. Ja. 20 års jubilæum. Man får et stort EX full art kort og det lille kort til. Og så får man 4 booster packs. Ja, det er det man får. Med de 3 starter og så Pikachu. Blastoise, Charizard og Venusaur og så Pikachu. De 4 pakker var inde i Generations. Ja, og så jeg vil faktisk rigtig gerne have den nye Blastoise, så den har jeg nok også tænkt mig at bestille. Okay, men så I kan glæde jer, for der kommer nok snart ud noget med det, så vi ses. Noget med det. For Mette kunne være noget med det. Vi ses. I må have det med det. Vi ses med det. Hej. Ohøj. I wanna be the very best.